No. Goddag og velkommen til Rasmus Dokumentar. I dag har jeg fulgt Stefan og hans lille kærlighedsliv. Slut herfra. Hej, dit liderlige svin. Der er jo ras. Jeg kan se dig her igennem den her. Jamen, prøv at komme med den. Rasmus. Nogle gange så faktisk noget svære til. Hvad så? Ikke en grund, men bare kalde det med nemlig. Det er lidt nemmere. Det der. Ja. Jeg ved, hvad Ison den laver dernede, hva'? Hvad er det? Det er salsa. Det er half twist, front somersault. Er det ikke det? Ja, right. Halvskrue, forlænd. Nå jo. Det var Hvad med den? Dokumentar E. Stefan Høgh Neumann Nielsen. Jeg ser ham her. Jeg ved, hvad den hånd vil over ved Nina sådan her, hva'? Det får vi at se senere i Rasmus' dokumentar. Han bevæger sig nu herom. Han ligger helt tæt op ad Nina. Han ligger helt tæt op ad Nina. Det er den her person, der går filmer på i den røde trøje, Nina. Stefan er helt væk i Nina. Stefan han går kun efter at få fat i Nina. Du kan se han så. Han ligger og venter på at kan hamre den op. Det er hende. Og for se, nu sætter han sig der. Han sætter sig der. Han sidder op ad hende. Det er bare så godt det der. Nina hun ligger helt liderlig med hænderne i skinnen. Jeg gælder. Ja. God røv, Maria. Jo tak, Rasmus. Skulle man gøre det? Det er Stefan, der er helt oppe af hende. Prøv at se, hvordan han tænder på hende. Jeg har lyst til at banke hans fede springerpik op i fissen på hende. Og Nina sidder bare der med rigtig stramme bukser på og venter på at få ført den fede springerpik op i fissen. Det er han sådan, den kører frem og tilbage. Jeg ved selv ikke, hvad sin film. Han er helt oppe i kører med. Hold da kæft, det lider lige svin. Vi går videre rundt her. Filmen er stadigvæk på Stefan og Nina. Som en gang af deres første kærlighedsår. Det er første gang, at han er forelsket. Vi ved alle sammen, at I kunne se. Er der måske noget der? Håndrøv. Den er meget tæt på. Håndrøv. Vi kører videre rundt her. Vi ser. Kan I se det? Skulder mod skulder. Det er et godt tegn. Vi kører videre. Maria hun ligger op til noget nu. Nina har det med. Stefan sidder helt forladt tilbage. Der er garanteret noget gære. Velkommen tilbage til Rasmus' dokumentar. Han er i dag meget tæt på Nina og Stefan, som er midt i et spændende og tirrende forhold. Vi ser, at de sidder ved siden af hinanden nu. Igen. Midt i noget akro-gymnastik. Stefan holder sin hånd. Og slut herfra nu. Hej og velkommen tilbage til Rasmus' dokumentar. Hej Maria. Hvordan har du det? Jeg elsker også dig. Fordi Nino kraftedeme ikke finde ud af det. Hun er vild med Stefan. Ja, satan. Og Stefan er vild med hende. Prøv at se, det er også det, jeg filmer os sammen det. Hvad? Der har vi hovedpersonen, og der har vi hovedpersonen. Rasmus' dokumentar. Kun Nina får jeg at vide af min hørsel. Og nu ser vi så hovedpersoner sammen igen, der er midt i et vidunderligt spring, hvor Stefan bærer sin elskede pige op. Nina. De er dybt forelskede, jeg er sikker. Han afviser lige frem Maria, for at kan få hende alene. Slut herfra. God aften og velkommen til Rasmus' dokumentar tilbage igen. Her ser vi Nina sidde op af Maria, der er ved at lave noget rytmisk gymnastik-agtigt, noget akro. Og Stefan sidder helt tirrende og kigger ned på papirerne. Man kan se smilet i hans ansigt, og hvordan han nu er bare helt oppe at køre. Stefan vil bare så godt have den begge to med i en mix. Vi går tilbage på Nina og Maria, der sidder og kigger efter noget, der kan give mere end 1 point. Fordi så kommer de ikke langt. Nina og Maria skal stille op i den såkaldte akrogymnastik DM. Første omgang, som sker i Slagelsehallerne til en eller anden dag. Og anden er i Jelling Musikfestival i en eller anden hal i Danmark. Held og lykke til de to. Og videre til Stefan. Stefan sidder nu og kigger meget. Vi fik et smil fra ham. Og han sidder der. Han er bare totalt opsat på, at de skal vinde det her i Slagelse. Slut herfra. Jeg er tilbage igen til Rasmus' dokumentar, og vi ser de to hovedpersoner sammen. Stefan er helt vild efter at få Nina, da han er totalt væk i hende. Han er ligefrem kommet smidt Maria bane for selv at kan smide hende rundt og gribe hende. De er nu oppe, og der sker det, at han smider hende. Det vil jeg ikke have fundet mig i. Nina er garanteret sur på ham nu, men Stefan prøver at redde det med at snakke sig fra det. Stefan er nu begyndt at lægge om på hende, og op igen og rundt på se armene, hvordan de hele tiden skal gribe fat i hende.
Rasmus' dokumentar. Prøv at se Stefan nu. Han er helt oppe at køre. Og jeg kommer til at zoome helt ind i ægget på ham. Jeg ser ham ligge ved siden af mig. Han er helt smidt over. Jeg ser, der er nogen griner, hvordan han griner. Der er noget der. Tempo 3, tempo 4 og tempo 3. Så ser det Maria, der prøver at være seriøs. Men hun har det bare sådan lidt øvrigt indtaget træt, så de to bare flirter over det hele. Slut herfra. Nu ser vi Stefan igen helt smidt. Det er Rasmus, der er tilbage med hans dokumentar. Stefan har lige fyrt en fiks bemærkning over for Nina, og han regner med, at det er hendes. Og lige se, hvor der glad han er. Og så tænker vi, der må være noget mellem de to. Og nu bliver jeg helt seriøs, fordi han ikke kan tage mig seriøs. Men det kan jeg ikke klare, for det der bliver smidt. Slut herfra! Tilbage til Rasmus' dokumentar. Ja, men hvad fanden er det? Stefan er så helt over til det her. Han er lægen, og så næsten helt op, og han er lige oppe. Han ser meget seriøs ud, da han prøver. Slut herfra.